men efter indførelsen af det digitale teori, der er mere end nogensinde før blevet aktuelt og struktureret og digitaliseret sine bestyrelser. Det digitale byggeri, det er kendt, som bekendt initiativ fra regeringen, der betyder, at stat og bygherre skal stille krav til rådgiver og udfører om brug af informationsteknologi. De statslige bygherrekrav, det har været gældende siden 2007, og senest blev revideret i 2010, og jeg tror, det er kraft i marts 2011. Bygherrekravene, de er opdelt på fem områder. I krav nummer 4 står der blandt andet beskrevet, at bygherre skal sikre ved digitale udbud, at udbudsmaterialet indeholder beskrivelser, der er udarbejdet efter principperne i BIPs beskrivelsesværktøj. Endvidere står der også, at det skal struktureres i henhold til dansk byggeklassifikation, DBK, som der så kommer en afløser for. De her krav, de gør sig gældende og derfor interessant at snakke om arbejde i BIPs regi. Jeg har inviteret Gert Grønov, som kommer fra BIPs. Han er projektleder i BIPs. Og han vil så holde et foredrag om, hvad der rører sig derinde for. Gert, han kommer selv ind på dagsordenen for det, der skal ske i dag. Det, jeg kan sige, det er, at vi holder en frokostpause omkring 12, og så er det slut ved cirka 13:45. Ja, velkommen til Gert Grønov fra BIPs. Tak skal du have. Jeg hedder Gert Grønov, og jeg kommer fra BIPs. Jeg sidder til daglig i BIPs' sekretariat, hvor jeg har været omkring 5 år på nuværende tidspunkt. Jeg er selv bygningsingeniør af uddannelse, har haft en fortid blandt andet hos MT Højgaard, hvor jeg arbejdede i deres projekteringsafdeling og var der i 15 år, før jeg startede i BIPs regi. Jeg startede i BIPs regi, da det digitale byggeri startede, og BIPs var med til at lave fundamentet af den del, som i dag er ind som det digitale byggeri, de krav, som du lige præsenterede her, Christian. Og har så senere blandt andet arbejdet med beskrivelsesværktøjet, som vi skal høre nærmere om nu. Der sidder jeg i dagligdagen ansvarlig for værktøjet og for den udvikling, der sker inden for det område. Det jeg også vil komme ind på i løbet af dag, det er vores CAD-værktøjer og så klassifikationen, både den eksisterende DBK og et lille flig af den nye, hvor vi også lige tager en snak der. I er meget velkommen til at afbryde mig undervejs med spørgsmål. Hvis jeg har et spørgsmål, så afbryd hånden op, og så tager vi det løbende, således at vi kan få lidt pingpong. Så I skal endelig afbryde mig undervejs, hvis I har et spørgsmål til noget af det, jeg står og siger. Men dagsordenen, det var sådan set at starte med beskrivelsesværktøjet og gå det lidt mere grundigt igennem. Og så efter frokost, nu har jeg skrevet frokost lige der omkring, om vi så rammer der, det må vi lige se. Men så går vi i gang med at snakke om CAD-værktøj og så klassifikation til sidst. Det er sådan set dagsordenen for i dag. Først meget lige kort om BIPs. Hvad er BIPs for en størrelse? BIPs er en forening, egentlig ligesom en sportsforening, hvor man kan være medlem af. Og dem, der er medlem af BIPs, det er primært virksomheder, det er organisationer, det er uddannelsesinstitutioner, som jeg er. Det er softwareudviklere, det er af virksomheder, der er det bygherrer, det er entreprenører, det er ingeniørvirksomheder, det er arkitektvirksomheder. Alle er medlem i den her forening, og målet med foreningen, det er at lave nogle fælles værktøjer, nogle fælles metoder, nogle fælles måder at gøre tingene på. BIPs fungerer således, at det er medlemmerne, der udvikler tingene for medlemmerne. Så det er altså ikke, der sidder ikke en central udviklingsorganisation i BIPs, der udvikler tingene. Det er medlemmerne selv, der er med til at udvikle de værktøjer, der bliver lavet, og de bliver så stillet til rådighed for medlemmerne. Måden BIPs er organiseret på, det er sådan set, at via det medlemskab, eller de abonnementer, man nu betaler som medlem,
de penge de bliver brugt til udvikling, og værktøjerne bliver så stillet til rådighed for dem, der så er medlemmer. Det er sådan set grundtanken i BIPS på den måde, det fungerer. Så får vi også projekter, som er eksternt finansieret. Det er blandt andet digital byggeri, eller det digitale fundament, som vi lavede oprindeligt, som er en del af digital byggeri, hvor det bliver finansieret af Erhvervs- og Byggestyrelsen, og så er det BIPS, der udvikler det, og så afleverer resultatet. Lige nu har vi jo så glæden af at have det, der hedder Conego-projektet, som er en videreudvikling af digital byggeri. Det er også et projekt, som er et projekt i BIPS, bliver eksternt finansieret, og BIPS laver det i samarbejde med en stribe partner, også som er med ind i Conego-regi. Men når man ser det sådan, så er det et projekt, der kører under BIPS på den måde. Vi er omkring 600 medlemmer af BIPS på nuværende tidspunkt. Vi har selvfølgelig også kunne mærke krisen en smule, forstået på den måde, at der er en del firmaer, der ikke har overlevet krisen. Der er en del firmaer, der er fusioneret her igennem de seneste år for at klare sig igennem krisen. Og det har vi selvfølgelig også kunne mærke, så vi har haft en lille nedgang. Men i forhold til, hvordan branchen i øvrigt har haft det her, så har vores nedgang faktisk ikke været så stor igen. Vi styrer så en generalforsamling. Den er lige blevet afholdt i forrige uge. Det er dem, der fastlægger de overordnede rammer. Det er dem, der sætter bestyrelsen. Så har vi en bestyrelse, som tager sig i den retning, som BIPS nu skal bevæge sig i. Og under der, der sidder så en helt stribe folk, som arbejder med det i det daglige. Hvad er så målet med BIPS? Ja, vores opgave det er ligesom at prøve at effektivisere selve projekteringen og byggeprocessen, således at man finder nogle metoder, hvorpå man fællesskab kan løfte opgaven lidt bedre end det, vi gør i dag. Branchen består selvfølgelig dels af rigtig mange aktører, som bliver sammensat forskelligt fra projekt til projekt, og hver aktør har selvfølgelig sin egen lille har sin egen succeskriterie, som gør, at han prøver at optimere sit eget arbejde. Det gør selvfølgelig, at arbejdet på tværs i byggebranchen ikke altid er lige godt. Det BIPS er blevet sat i verden til, det er ligesom at prøve at optimere den proces, således at man dels i samarbejdet på projekterne, men også dels internt i de enkelte virksomheder, har nogle arbejdsmetoder, eller nogle standarder, eller nogle retningslinjer, hvorpå man ligesom kan gøre tingene lidt smartere. Hvis nogen gør noget på en bestemt måde, jamen så er nogle andre, der får glæde af det, fordi de bedre kan overtage informationerne, eller bedre kan finde rundt i dem, eller hvad det nu kan være. En af opgaverne også her med BIPS, det er, at vi skal lave værktøjer, som tager udgangspunkt i, hvor branchen er i dag. Det vil sige, at vi skal ikke sidde og tænke på, hvordan fremtiden ser ud om 20 år. Vi skal lave nogle værktøjer, der afspejler det, som er behov for lige nu, der hvor medlemmerne eller branchen er på nuværende tidspunkt. Så vores opgave er altså ikke at sidde og kigge ind i krystalkuglen og prøve at finde ud af, hvordan det ser ud om 20 år. Det, vi skal lave værktøjen på, det er baseret på de erfaringer, som vores medlemmer har på nuværende tidspunkt, den måde, de gør tingene på nuværende tidspunkt, og så prøve at optimere verden derfra. De værktøjer, vi laver, skal også kunne bruges her nu og give en gevinst på nuværende tidspunkt. Vi skal selvfølgelig have en eller anden fornemmelse af, hvor fremtiden bærer os ind, ved at se på dels alle de andre initiativer, der sker rundt omkring i branchen, og dels selvfølgelig i kraft af, at de mennesker, vi nu har med i det daglige, også kan se, hvor tingene kører hen. Så selvfølgelig skal vi have en retning ud i fremtiden, men vi skal ikke prøve at opfinde fremtiden. Det er ikke målet med BIPS. Meget af det, vi laver, eller rettere sagt det meste af det, det bliver også skabt i et konsensusmiljø, forstået på den måde, at vi har mange forskellige aktører med ind i de værktøjer, vi udvikler. Vi har arkitekter, vi har ingeniører, vi har entreprenører, vi har bygherrer, og alle de her aktører, alt efter hvad det er for et projekt, de sidder rundt om skrivebordet og prøver at finde en fælles måde at se tingene på, og prøve at blive enige om, jamen det er en god måde at gøre det på. Det er en god måde at skrive tingene på, således at vi alle sammen får noget ud af det her. Så det foregår meget i et samarbejde, et konsensus-samarbejde på tværs af alle aktørerne.
Og det gør BIPS lidt unik i forhold til, hvad der ellers foregår, dels i Danmark, men egentlig også på international plan. Der er ikke mange rundt omkring i verden, hvis jeg skal prale sådan lidt, mange organisationer, der egentlig arbejder så bredt, som BIPS gør. Nu er Danmark jo også et lille land. Vi har en tradition for at arbejde godt sammen her i Danmark, til forskel for mange andre steder i udlandet, hvor samarbejdet på tværs af aktøren måske faktisk ikke er så stærkt, som det er i Danmark. Og det kan selvfølgelig også være grundlaget for, at BIPS er blevet skabt i sin tid. Det der, det er nok et billede på, hvordan det foregår på nuværende tidspunkt, meget på projekterne. Der er en rigtig mange aktører, der skal arbejde sammen, når der skal bygges et hus. Der er mange eksperter på forskellige områder, der skal få det her hus op at stå på. Der er mange informationer, der skal udveksles på givende tidspunkter på kryds og tværs. Og det foregår mere eller mindre struktureret på mere eller mindre tilfældige måder. Den proces, som vi prøver at komme frem til, det er noget, der ligner en lidt mere struktureret måde at gøre det ting på, en lidt mere disciplineret måde at gøre tingene på, og udveksle alle de her informationer. Det vil sige, at man har bedre chance for at genbruge de her informationer, når de først er blevet skabt, og bygge videre på hinandens ting, og dermed komme hurtigere mål, mere sikkert mål, med en bedre kvalitet måske, og med bedre resultat. Så målet er altså at få en lidt mere disciplineret og struktureret arbejdsmetode. En af effekterne ved det er selvfølgelig også, at IT har det meget bedre, hvis tingene er struktureret. Man har så bedre ved at bruge IT, når tingene ligger på en struktureret måde. Og det er selvfølgelig det sidste effekt, det er at få sat strøm på alt det her, og så kunne gøre det digitalt, således at vi ikke har hele den analoge proces, som vi i dag har, med at man sidder med en masse tanker, man lægger dem ind i nogle modeller, der kan være nok så flotte. Når man så er færdig med det, så kører man det hele ned på papir, enten i kraft af noget skrevet noget, eller i kraft af nogle tegninger, som man så fører over til næste part, og så skal næste part tage alt det, der nu var på papiret, og så ind i deres modeller, og få skabt verden en gang til, og prøve at finde ud af, hvad var det for en verden, den forrige person havde forestillet sig, og sådan kører processen videre ned igennem. Det vi selvfølgelig skal arbejde kraftigt ind imod, og vi er også godt på vej, det er, at tingene bliver digitalt overført fra den ene part til den anden, uden tab af alt for meget information. Så det er ligesom det overordnede mål med nogle af alle de værktøjer, vi har. Det der, det er meget lille udpluk af nogle af de værktøjer, som ligger i BIPS-regi, som jeg ikke kommer så meget ind på i dag. Fri Arkitektforening er lige udgivet en ny ydelsespecifikation. Vi har et tillæg til den, ikke til den nye, men til den eksisterende, som hedder IKT-specifikationer. Og det er altså et aftalegrundlag, partneren kan bruge for at aftale, hvordan skal den her proces rent teknisk tage sig af. Hvad er det for nogle ydelser, der ligger i selve teknikken? Den her den er ved at blive revideret også hos os, og så bliver den også tilpasset, den her nye ydelsespecifikation, der ligger for Danske Ark og Fri. Så har vi regler for opmåling. En del af digital byggeri gik ud på, at rådgiveren skulle levere mængder til entreprenørerne i forbindelse med tilbuddet, således at hver entreprenør ikke selv skulle udregne de her mængder, med fare for, at man får lavet en fejl, man får glemt en etage, og så dermed vinder projektet, men reelt har leveret en forkert pris. De opmålingsregler, de definerer en standardmåde, hvorpå man kan måle mængder op på, således at når man får at vide, jamen der er 37 af den her type, jamen så ved man, hvad de 37 er for nogle, dels nogle enheder, men også hvordan de er målt op. Er det brutto eller netto, eller hvad det er. Så der er et sæt opmålingsregler her, der gør, at grundlaget er fast defineret, når man leverer mængder til hinanden. Dokumenthåndtering. Der har vi haft en, der hedder arkiv- og dokumentstruktur i lang tid. Den har været under revision og er forhåbentligvis meget snart færdig. Den har været langt undervejs. Det har været et stort projekt med mange forskellige der har været mange forskellige meninger om, hvordan man skulle lave det her, og det har jo selvfølgelig også gjort, at den tidsmæssigt har taget lang tid at lave. Nu er den med at være færdig. Den er i gang med at blive layoutet og bliver forhåbentlig udsendt her, eller den bliver udsendt her i andet kvartal 2012.
Og det vil altså give en måde at håndtere dokumenter på. Og med dokumenter, der er det sådan set alt, hvad der findes inden for byggeriet. Det er både tegninger, det er beskrivelser, det er referater, det er byggemødereferater osv. derudaf. En måde at håndtere dem på en fælles måde. Så den er der store. Der er mange, der ser frem til at komme. Så har vi så nogle mere faglige publikationer, A24 og A113. A113, den tager sig aftaleforhold lige specifikt på betonelementer inden for byggeriet. Hvem laver hvad? Hvem laver projekteringen? Hvem laver, skal projektere det ene eller det andet af rådgiverne og leverandørerne? Hvem skal sørge for, at indstykningsdelene sidder rigtigt og alt sådan noget? Det aftaler man i kraft af den her A113. Så har vi de tre sidste ting, og det er dem, jeg så kommer ind på nærmere i løbet af næste par timer. BIPS' organisation, den ser sådan her ud. Ikke fordi, at den er specielt interessant, fordi det er jo sådan set resultaterne, vi skal snakke om her. Men bare lige for en har en idé om, hvordan BIPS er organiseret. Vi har en bestyrelse, altså øverst, der sidder og tager sig af de store linjer. Og nedenunder der har vi to styregrupper. En, der sidder i Coneo-regi, og en, der sidder i BIPS-regi. Og de tager sig af de to dele af BIPS. BIPS' styregruppe, det er egentlig den, der tager sig af udviklingen af BIPS' standarder. Under den, der sidder en stor fora. Og foraerne, der sidder repræsentanter for vores medlemmer. Alt i alt sidder der vel en 70 mennesker i de foraer. Repræsentanter for forskellige firmaer, som er med til at bestemme, hvad er det for nogle projekter, BIPS skal lave. Styregruppen er så den, der prioriterer mellem alle de her projekter, og gennemfører projekterne og udvikler dem, og foraerne er også dem, der er med til at høre dem i den sidste ende. Når et projekt skal laves, så er det ikke sådan nogle personer som mig, eller nogle af de andre nu sikrede sekretariater, der laver projekterne. Det er folk ude for virksomhederne, eller ude for skolerne eller organisationerne, der deltager i arbejdet og laver projektet. Vi, og det er så mig og mine kollegaer, vi virker som projektledere eller katalysator for, at projektet bliver gennemført. Vi er ikke dem, der sidder og laver det, det er altså dem, der sidder med det til dagligt og udvikler vores projekter. Og dermed har vi også en sikkerhed for, at projekterne de rammer de behov, som vores medlemmer har. Fordi det er medlemmerne selv, der sidder og laver projekterne. Det er den måde, vi er organiseret på, og det er den måde, vi laver udviklingen på. Så når vi snakker beskrivelsesværktøjet for eksempel, så foregår det på den måde, at vi er to mennesker i sekretariatet, der tager sig af det daglige omkring beskrivelserne. Men vi har aftaler med omkring 60 faglige redaktører ude i virksomhederne. Hver har deres lille speciale område, hvor de sidder og skriver vores beskrivelser på. Og det er så dem, der sidder og udvikler vores beskrivelser, holder dem ved lige og sørger for, at de er fagligt korrekte. Min rolle, eller vores rolle, det er så at sørge for, at de overholder en fælles struktur. De skriver på en nogenlunde ens måde. De formulerer sig på en entydig måde osv. Men det er altså de her 60 mennesker, som vi har aftalt med, der udvikler beskrivelserne, vi lige holder dem. Og det sikrer så, at de rent fagligt har det indhold, som de nu skal have. Nu vil jeg dykke. Ja. Ja. Conego, det er... Selve ordet Conego, det stammer fra Esperanto. Og det betyder egentlig fællesskab. Godt nok stadig med K, når vi taler det, men det var brugt på nettet, og i og med, at det nettet styrer meget af den måde, vi nu navngiver tingene på, så valgte man at gøre det med C. Men egentlig betyder det fællesskab. Så man har valgt et navn, der ligesom skulle signalere, hvad det her projekt går på. Conego er det videreudvikling af det digitale byggeri. Det er et projekt, som er finansieret af Realdania og en strive EU-midler, og det bliver lavet i et partnerskab, som også kan ses ude til højre, hvor der er en strive forskellige aktører med ind i det her, og får udviklet nogle af nøgleområderne inden for digital byggeri version 2. Det Conego skal arbejde med fra nu af, eller de arbejdede to år nu på nuværende tidsgang, og skal arbejde til 2014, det er fire indsatsområder. Det er
egenskabsprojekt, prøve at definere egenskaber entydigt, således at vi alle sammen har en standardiseret måde at angive egenskaber på bygningsdele. Klassifikation, som jeg kommer kort ind på i dag. Opmålingsreglerne, en videreudvikling af dem. Og det sidste. Hvad er det sidste? Det var godt. Det er væk lige nu. Det kommer jeg nok tilbage til lige senere. Der er et sidste nøgle på. Men det er altså, der skal man lave noget fundamental udvikling inden for de her fire områder, der skal sikre, at der kan ske en fortsat digital udvikling inden for de principper der. Og skal sikre, at men når vi har fået lavet den her udvikling, at det digitale udveksling af data inden for byggeriet kan blive boostet endnu en gang. Nu vil jeg starte med BIPSOS beskrivelsesværktøj. Værktøjet i sig selv, det har eksisteret i omkring 12 år på nuværende tidspunkt. Det blev udviklet lige i starten af år 2000, hvor de første beskrivelser kom på banen. Der har tidligere eksisteret andre former for beskrivelsesværktøjer. BIPSOS er ikke det eneste. Man har forsøgt på mange forskellige måder. Men der i starten af i slutningen af 90'erne, der var en stribe virksomheder, der gik sammen og prøvede at blive enige om, at nu skulle vi have en eller anden fælles struktur at lave beskrivelser på. En fælles måde at gøre tingene på. Og det galt både for rådgiverne og for entreprenørerne, således at man fik skrevet nogle beskrivelser, som dels var til at skrive som rådgiver, struktureret på en bestemt måde, men også at selve strukturen også var tilegnet, således at entreprenøren let kunne bruge de her beskrivelser efterfølgende. Hvad er så en beskrivelse? En beskrivelse, det er et dokument, nu siger jeg et dokument, som man bruger inden for byggeriet til at beskrive, hvad der skal laves, hvordan et arbejde skal udføres. Og det er et dokument, som bygherren og hans rådgiver skriver. Og det er dem, der nu skal læse det. Det er entreprenøren, de udførende, eller dem, der skal levere nogle byggevarer til et byggeprojekt. Så det er altså her, der bliver beskrevet, hvordan projektet skal laves. Og det er beskrivelsen, der supplerer tegningerne, der også bliver lavet på projektet. Beskrivelser. Det, der gør det lidt vanskeligt med beskrivelser, det er, at det indeholder så mange ting, og beskrivelsen har så mange roller undervejs. Nogle af alle de her roller, de har tendens til måske at modarbejde hinanden. Dels skal beskrivelserne, de skal sikre, at der er det rigtige aftalegrundlag. Over for entreprenørerne, således at bygherren han er sikker på, at jamen, aftalerne er klare og præcise. Så der er en masse juridiske aspekter nede i beskrivelserne. Og når der er juridiske aspekter nede i noget, så har alle de juridiske sætninger prøvet at indbære, at den måde pakke noget ansvarsforhold til ind og sørge for, at tingene ikke går galt eller sådan noget. Det har det jo med at sløre nogle af de mere konkrete budskaber, der også er i beskrivelserne. Det er, hvordan tingene skal laves, hvordan tingene skal udføres, hvilke materialer, der skal anvendes osv. Men de tre hovedroller, som beskrivelsen har, det er altså, de er grundlag for tilbuddet, de er grundlag for det aftalegrundlag, der bliver lavet med den, der skal lave det, og de indeholder alle de informationer, der skal til at bygge byggeriet, krav til materialer, krav til den måde, det skal udføres på, og hvilken krav, der er til kontrol for eksempel, og til dokumentation osv. Alt det ligger nede i beskrivelserne. Der er selvfølgelig mange dokumenter i forbindelse med en byggesag. Det, der er beskrivelserne, det er den del af det her. Det er altså, det, når jeg snakker beskrivelser, så snakker jeg beskrivelser af de fælles og generelle forhold. Det er en beskrivelse af, hvad der er, der skal leveres, hvad der er, der skal monteres. Det er en beskrivelse af de
kontroller, som bygherren vil have dokumentation på, som de udførende skal foretage, ud over den kontrol, som han selvfølgelig selv laver i sit eget arbejde. Det er krav til plan for sikkerhed og sundhed, altså det er krav til, hvordan arbejdsmiljøet skal sikres på det pågældende byggeri. Det er de dele, der ligger inde i beskrivelsesværktøjet. Alle de øvrige dokumenter, de ligger udenfor, så hvordan tegningerne bliver lavet, hvordan udbudsbrevet bliver lavet osv., det ligger der ikke retningslinjer for i BIPS' beskrivelsesværktøj. Det består af, det er de fire dele, som er tegnet her. Der er mange måder at skrive beskrivelser på. Man kan gøre det på 1000 måder, og der bliver også anvendt 1000 måder ude i branchen. Man kan sige, at der er ikke en af de 1000 måder, der er mere rigtig, end en anden måde at gøre det på. Man kan sagtens skrive udmærket beskrivelser i en anden struktur, end den BIPS har valgt. Byggebranchen er jo bygget op således, at det er meget sjældent, det er de samme aktører, der arbejder sammen fra projekt til projekt til projekt. Det er som regel nogle nye samarbejdspartnere, man har på et nyt projekt. Og når man så er entreprenør, så modtager man beskrivelser for rigtig mange forskellige slags rådgivere med hver sin struktur. Når man skal give et tilbud på et projekt, så er det selvfølgelig vigtigt, at man lige finder de punkter, der er vigtige, når man giver tilbud. Altså man hurtigt finder de nøgletal eller nøgleinformation, man skal til for at give det korrekte tilbud. Og når strukturen varierer fra gang til gang, så skal man bruge lang tid på at finde de her informationer. Og der er en eller anden fare for, at man måske mister nogle informationer, fordi de står nede på side 47 nederst, hvor de egentlig måske burde stå på side 1. Det, der er målet at finde en fælles struktur, det er altså, at man hurtigere kan finde de her informationer, man ved, hvor man skal skrive dem hen, og dermed sikrer man sig en mere entydig kommunikation mellem de forskellige parter. Det, en beskrivelse består af, det er som regel nogle generelle bestemmelser, som gælder for alle entreprenører. Dem kalder man meget forskelligt, alt efter hvor man kommer fra. Nogle kalder det generelle bestemmelser, nogle kalder det almindelige bestemmelser, nogle kalder det fællesbetingelser, andre kalder det generelle beskrivelser. Det er egentlig fire ord, som alle sammen dækker det samme. Det så også består af, det er, at det består af nogle bestemmelser, der gælder for et konkret arbejde. Ham, der skal lave gulvet, han skal gøre det på en bestemt måde. Ham, der skal lave væggene, skal også gøre det på en bestemt måde. Så der er altså nogle særlige betingelser til gulvmanden, der er nogle særlige betingelser til ham, der skal lave væggene. Og det er jo så det, nogen kalder særlige betingelser, eller entreprisebeskrivelser, arbejdsbeskrivelser, fagbeskrivelser, eller generalbeskrivelser igen. Det er nogle forskellige navne, og de bliver brugt i flæng ude i branchen. Men man kan sige, at alle, uanset hvad man nu kalder de her ting, så indeholder det sådan set de samme. De indeholder de ting, der står over til højre. Det er omkring noget generelt orientering omkring byggeriet. Hvordan er det organiseret? Hvad er det, der skal laves? Et kontorbyggeri eller en fabriksbygning eller hvad det er? Det indeholder nogle informationer omkring byggepladsforholdene. Hvad skal entreprenøren tænke på med hensyn til byggepladsen? Det indeholder aftalegrundlaget, her der er der B92. Det indeholder omkring krav omkring kvalitetssikring, tidsplaner, sikkerhed og sundhed. Arbejdets omfang, hvad er det, der skal laves? Materialer, hvad er det er for materialer, der skal laves? Og arbejdets udførsel. Alle de der ting, de ligger sådan set, uanset hvilken struktur man vælger at lave beskrivelser i. Der er mange, der mener, at man kan. Der er mange meninger om, hvordan de her forhold de skal fordeles ud i alle dem her. Nogle gør det på en måde, nogle gør det på en anden måde. Det, som BIPS gjorde for 12 år siden, det var at prøve at lave en standard for, hvordan det her bliver fordelt, således at man havde en entydig måde til, hvor ligger man tingene henne, på en fast måde, og man brugte det fra projekt til projekt. Og det blev så til det, som man kalder BIPS' beskrivelsesværktøj i dag. Måden det tænker på, det er, at vi har en byggesagsbeskrivelse, som er det dokument, der indeholder fællesbetingelserne, vi bruger det ord. Det er altså det dokument, som alle entreprenører får på et byggeprojekt, og der står alle de forhold, som gælder for alle entreprenører på tværs af hele projektet. Det er typisk en orientering omkring projektet. Det er
Aftalegrundlaget, det er byggepladsforhold, det er sikkerhed og sundhed, omgivende miljø, hvor meget må man larme, på hvilken tidspunkt og så videre. Kvalitetsstyring og tidsstyring. Det er altså et dokument, som ryger ud til alle entreprenører på projektet. Så har BIPSE valgt at inddele det, der hedder særlige betingelser, i arbejdsbeskrivelser. Man har valgt at lave nogle klodser, hvorpå man kan bygge sit projekt op på. Og de klodser, de er uafhængige, hvad det er for nogle fag. De er også uafhængige, hvad det er for nogle entrepriser, man har på et givet projekt. Det kan variere entrepriserne. Nogle bygherrer vil godt have det i fagentrepriser, nogle bygherrer vil godt have det i hovedentrepriser osv. Fagene kan også godt variere hen over tid, specielt med den udvikling, der er inden for byggeriet lige nu. Der bliver fagene måske nedbrudt, man laver tingene anderledes, man laver tingene på fabrik, hvor man før i tiden lavede det ude på pladsen osv. Så fagene er også noget nedbrud under nedbrydning. Så derfor valgte BIPSE at opbygge sit beskrivelsesværktøj via arbejdsbeskrivelser. Og de arbejdsbeskrivelser, den kan man sammensætte, således at man kan beskrive sit projekt via en stribe arbejdsbeskrivelser. Jeg kommer mere ind på det lidt senere. I arbejdsbeskrivelsen, der er også en stribe punkter. Der er lidt orientering igen. Der er omfang, generelle specifikationer og så bygningsdelsbeskrivelser. Det er den måde, beskrivelsesværktøjet overordnet er struktureret på. Alt efter hvad det er for en bygherre, så har man forskellige måder, man ønsker at organisere sit byggeri på. BIPSE's beskrivelsesværktøj skal anvendes, uanset hvordan man organiserer det på. Så det har også været et af grundtankegangen ved at vælge arbejdsbeskrivelser på. Det er, at uanset nogle projekter udbyder med, at det arbejde, det bliver lagt ind i en entreprise, og så bliver den udbudt. Det kunne være en råhusentreprise, hvor andre de udbyder jordarbejde for sig selv, betonarbejde for sig selv osv. Så BIPSE's system skal kunne håndteres begge verdener. Og det har vi gjort ved at sige, jamen uanset hvordan man udbyder det, så bygger man sin entreprise op af et antal arbejdsbeskrivelser. Nogle entrepriser består af én arbejdsbeskrivelse, andre entrepriser består af 1, 2, 3, 4 arbejdsbeskrivelser måske. Og det er jo bygherren på det ene projekt, der bestemmer det her sammen med hans rådgiver. Så alt efter, om vi har en stor entreprise som det her, eller vi har en fagentreprise som det her, så kan BIPSE's beskrivelseværktøj bruges, og beskrivelserne de bliver egentlig bygget op på samme måde. Det er blot et spørgsmål om, hvilken bunker man ligger beskrivelserne i, når man er færdig med at skrive dem. Alle sammen får et kopi af byggesagsbeskrivelsen her signaleret med de blå pile. Så uanset hvor mange entreprenører eller entrepriser der er i den anden ende, så får alle sammen et kopi af byggesagsbeskrivelsen og skal arbejde henhold til den. Så hvis man har fagentrepriser, så vil det typisk være en eller to arbejdsbeskrivelser, der ryger ud til hver entreprenør. Hvorimod, hvis det er en hovedentreprise som det her, så får en entreprenør altså bare alle arbejdsbeskrivelserne bundet sammen som værende en entreprise. Så vil være ham hovedentreprenøren her, han vælger at have nogle underentreprenører, så han vender sig om, og så giver nogle af de her arbejdsbeskrivelser videre til en underentreprenør, som han går ud og hyrer. Ham, der laver elen, det er en underentreprenør, så han får bare elbeskrivelsen, som den ligger. Og på den måde har entreprenøren, hovedentreprenøren, også lettere ved at videregive informationerne, fordi de egentlig er struktureret, således han har let ved at give dem videre. Frem for hvis man har lavet én beskrivelse, der indeholdt alle de her delelementer, så skulle hovedentreprenøren sidde og klippe klister i beskrivelsen for at finde alt det, der vedrører el, og så give det videre til sin underleverandør, der nu skal levere elen. Så det er måden, systemet fungerer på, det vil sige, hvordan man udbyder projektet, det tager BIPSE ikke stilling til. Det er, nu siger jeg ja, det er dem, der sidder og laver beskrivelsen på et konkret projekt, der tager stilling til, hvordan man udbyder det. Men bygger sin entreprise op via de byggeklodser, som vi har, og byggeklodserne, det er arbejdsbeskrivelserne. Intentionerne i værktøjet, det har altså været at have en fælles struktur, således at rådgiverne
havde en ensartet måde at skrive beskrivelserne på, og entreprenøren, når de så modtog materiale, så kendte de strukturerne der med hurtigt at kunne finde de informationer, de skulle bruge på et givet tidspunkt. Der står også rigtig mange ting i beskrivelserne, for eksempel rigtig mange ting om, hvad man ikke må gøre. Og alle de her ting, hvad man ikke må gøre, de er som regel ret uinteressante. Hvis man er en rigtig god håndværker, så kan de sløre det, man egentlig skal gøre, eller det, man burde gøre. Nogle af alle de her juridiske ting, eller erfaringsmæssige ting, som altid ligger i beskrivelsen, det har BIS placeret ude i et fælles referencegrundlag, således at der er mere fokus på de vigtige ting, dem der er projektspecifikke, at lige præcis på det her byggeri, der skal murstenene altså være den type, og med den styrke. Det er sat i fokus, og alle de her mere, nu siger jeg, banale ting omkring murstenene, de er så lagt over i det her fællesgrundlag, som man selvfølgelig skal kende, og selvfølgelig arbejde op imod, men det er ikke noget, man skal tage stilling til, hver eneste gang, man skal lave et byggeprojekt. Så vi har lavet det, vi kalder et fælles reference, som er det samme fra projekt til projekt til projekt. Og når man er godt inde i en fælles reference, jamen så slår man selvfølgelig op i den gang imellem, når man ikke kan huske, hvad der stod. Men det er ikke noget, man behøver at beskæftige sig med hver eneste dag, man kigger ned i de her beskrivelser. Så kan man skrive på mange forskellige måder, når man skriver beskrivelser. Der er mange forskellige sproglige blomster, man kan bruge, når man prøver at beskrive, hvordan tingene skal udføres, eller man prøver at beskrive, hvad ansvar entreprenøren har på et givet tidspunkt. Noget af det holder vand, noget af det holder absolut ikke vand, hvis det ender en voldgiftssag og sådan noget. BIPS' beskrivelsesværktøj, de er alle de her sproglige blomster, der luser ud af det, så står det, der skal gøre, det, der skal stå i beskrivelserne, og det, der står i dem, der har både entreprenører, rådgiver og bygherre blevet enige om, hvad det er, således at man har et fælles udgangspunkt i de krav, der står derinde. Og alt andet er luset væk og fjernet. Det gør så også, at kommunikationen bliver mere entydigt, når det er skrevet på en entydig måde. BIPS' beskrivelsesværktøj fungerer også som checkliste, når man skriver beskrivelserne. Og det resulterer så i, at man har fået tænkt det hele igennem, når man er færdig med at skrive sin beskrivelse til et konkret projekt. Det gør, at beskrivelsen bliver lidt bedre, end hvis man bare startede på et blankt stykke papir og skulle lave sin egen beskrivelse og arbejde til ud af. Så vil man måske glemme nogle ting en gang imellem. Der er strukturen her bygget op som en slags checkliste, der guider en igennem alle de ting, man burde tænke på. Og så får man selvfølgelig tænkt igennem. Noget af det behøves man ikke have med i det konkrete projekt. Noget af det skal man tage stilling til. Så det gør, at kvaliteten i udbudsmaterialet bliver bedre, når man kører igennem det system, frem for bare at bruge sit eget. Så findes det på nettet, hvor man kan gå ud og finde de sidste udgaver. De bliver løbende opdateret, også med hensyn til, hvad det er for nogle referencer, der er, normer, standarder osv., der bliver brugt ind i de her beskrivelser. Så det er altid op til date, og det er let at få adgang til, når man er medlemmer. Selve udviklingen af beskrivelsen, det som jeg sagde før, vi har en stribe eksperter, der sidder rundt i branchen, der skriver de her beskrivelser for os, som vi laver kontrakter med. Så det er det, der sikres, at vi kan favne så bredt, som vi gør. Vi har beskrivelser fra maling til bygningsautomatik, fra ventilation til beton, til murværk osv. derudad. Så der sidder altså en hel stribe folk ude i de enkelte firmaer, der sidder og skriver de her beskrivelser for os. Alle beskrivelserne bliver så skrænsket igennem med hensyn til sprogbrug og så videre og struktur, således at de bliver ensartet på tværs, og så bliver det udgivet. Så det er den måde, vi udvikler vores værktøj på, og det sikrer så, at kvaliteten har et ordentligt niveau, når man så skal bruge det på projekterne. En meget central del af BIPS' beskrivelsesværktøj, det er, at alle dokumenter består af to dele. Alle arbejdsbeskrivelser består af to dele, og byggesagsbeskrivelsen består også af to dele. Den ene del, det er en basisbeskrivelse, og den anden del, det er en projektspecifik beskrivelse. Den projektspecifik beskrivelse, det er den,
rådgiverne eller bygherren skriver på et aktuelt projekt. Og der er en beskrivelse af det, der nu skal ske på projektet. Det, der står i basisbeskrivelsen, det er de almen gældende regler, der er inden for det her arbejde. Det er altså nogle forskrifter, som altid gælder for projektet. Med mindre man siger lige præcis på det her projekt, så skal der ske noget andet. Så kan man lave en afvigelse fra det. Men der har man altså taget alt det almen gældende og puttet ned i basisbeskrivelsen. Det ændrer man ikke. Og så laver man alt det, der er specifikt gældende. Det står over i den projektspecifikke beskrivelse. Basisbeskrivelserne, dem skriver BIPS og udgiver. Og det er altså et låst grundlag, man har at arbejde ovenpå. Og de projektspecifikke beskrivelser, det er dem, som rådgiverne skriver på projekterne og sender videre til entreprenørerne. Målet er så, at entreprenørerne også har de her basisbeskrivelser stående på hylden, lige så vel som de har nogle af de standarder og normer, de også skal arbejde efter, eller murerhåndbogen, eller hvad det nu kunne være for nogle anvisninger, de har inden for lige deres arbejdsområde. Men basisbeskrivelserne er altså de samme fra projekt til projekt. Nå. Basisbeskrivelserne er de samme statiske dokumenter fra projekt til projekt, og når man har brugt dem i bagagen, så kender man indholdet af dem. Derfor er man kendt med, hvad der står i dem. Det er lidt ligesom AB92 virker, for jer, der kender den. AB92 er også de grundlæggende almen gældende juridiske aspekter omkring et aftalegrundlag inden for byggeriet. På et konkret projekt, der kan man lave nogle tilføjelser eller afvigelser i forhold til AB92, men hele grundstammen i AB92, det rører man ikke ved, man laver nogle specifikke tilføjelser eller fravigelser på projektet. Når man så laver aftalegrundlaget, så er hele den almen gældende del jo kendt, så derfor er det let at overskue, hvad på det her projekt, der er nogle tilføjelser, fravigelser, og så let at forholde sig til, hvad betyder det for prisen, op eller ned. Det samme er tænkt inde i beskrivelserne. Alt det almen gældende, det er det normale, og så kan der være nogle tilføjelser, fravigelser på det konkrete projekt, som gør, at det bliver lidt dyrere, lidt mere besværligt, tager lidt mere tid, eller det er måske knap så dyrt, som det plejer at være, hvis det er nogle fravigelser, der går på et vist kvalitetsniveau. Bare et spørgsmål. Ja. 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 Der var nogen, der var glade for den, ja. Da beskyttelsesværktøjet i sin tid blev udviklet der tilbage for 12 år siden, så var tanken at have det i to spalter. Fordi at man ønskede, at det var den projektspecifikke, der ligesom var i fokus på et konkret projekt. For at komme i gang med hele den her tankegang og få udbredt de her basisbeskrivelser, så lavede man de her dobbeltspalte udgaver, som lå i B1000-projektet. Og det var egentlig en midlertidig løsning, som man sagde, nu gør vi det her et par år, indtil alle folk er kendt med det, og så fjerner vi basisbeskrivelsen og gør for dokumentet i sig selv. Du har helt ret i, at selvfølgelig er det rart, at de her to de vises ved siden af hinanden. Det kommer man ikke udenom. Det er rart at have informationerne herovre til højre, når man skal forholde sig noget, der står til venstre. Det, der er sket rundt omkring, det ene det var, at papirsforbruget var temmelig stort. Forstået på den måde, en beskrivelse er temmelig tyk. Nu er vi jo alle sammen mennesker, når vi ser sådan en beskrivelse her, så er vi allerede begyndt at blive trætte på at læse den. Der skete det, at rigtig mange entreprenører, de opfattede ikke, at det, der stod i venstrespalten, det var det samme fra projekt til projekt. Så de læste fra A til Z hver eneste gang, og begyndte at blive godt træt af BIPS. Fordi BIPS, det var jo bare med den store type beskrivelse. De opdagede ikke, at der var det her system. De entreprenører, der havde opdaget, at systemet var der, og de sagde, nej, okay, jeg har læst alle de her venstre tekster, dem er egentlig meget godt det kendt i, og dem behøver jeg ikke læse, så han læste bare højrespalten, og det var fint nok, det var ligesom det, der var målet. Men så har vi desværre haft mange erfaringer med, at der var rådgiver, der sad og rettede de her venstre tekster. Så det vil sige, at når entreprenøren så egentlig holdt op med at læse venstre teksten derovre, så opdagede han lige pludselig, at den er sgu rettet på det her projekt.
Der er en, der har været inde og mixet ved det. Det var desværre teknikken i de her Word-dokumenter, der kunne gøre, at man kunne rette et på nuværende tidspunkt. Og så skabte det så usikkerhed ved systemet igen, fordi hvad nu? Hvad er nu gældende osv.? Vi havde en stor undersøgelse for 5 år siden, da vi gik i gang med B1000, om hvad vi skulle gøre ved det her, og samle erfaringen sammen. Og der blev budskabet, der var budskabet egentlig for branchen, det var split de to op. Selvom det er mere besværligt, så split dem op, således at vi får et mere entydigt grundlag, altså 2 dokumenter. Det man kan sige, at det er, at på nuværende tidspunkt, så får vi, ja, hvad sådan som jeg ser det, nok mulighed for at kæde dem sammen igen, sådan til når man har ønsker at læse dem, så kan man bringe de her 2 dokumenter sammen igen, sådan som man læser dem sammen. Men at man stadig får afspejlet, jamen venstrespalten, det er den samme, og den burde man bare have på hylden på lige fod med en standard. Højrespalten, det er altså det, du skal tænke på det her projekt. Ikke? Så der er noget pædagogik ved at sprede dem, men man kommer ikke udenom. Selvfølgelig er det rart at have teksterne samlet på et eller andet tidspunkt, når man skal læse dem og behandle dem. Og det er der forhåbentlig noget software, der meget snart løser for os, således at man kan samle dem, når man ønsker det. Igen, ikke? Det, der er vigtigt at tænke på, det er, at det er summen af de her 2 dokumenter, der altså der udgør beskrivelsen for et konkret projekt. Så det er ikke nok med bare at læse den projektspecifikke tekst, som man nu har fået fra rådgiveren, når man er entreprenør. Man skal altså også læse basisbeskrivelsen. Men det er altså ikke anderledes end entreprenøren, fordi i basisbeskrivelsen eller en projektspecifik beskrivelse kan der jo også blive gjort. Der kan være andre referencer, der kan være nogle standarder, han skal kende. Dem kan han jo heller ikke bare ignorere. Der er nogle anvisninger inden for det gældende arbejde, for eksempel murerhåndbogen. Den skal han også kende. Det er en del af det her tekniske fælleseje, som han skal kende. Og den skal han selvfølgelig også stående på hylden i det omfang, det er nu nødvendigt. Sådan skal han også basisbeskrivelsen stående og kende den, når han læser beskrivelserne. Det er en vigtig ting at holde for øje, og det er egentlig den ting, der gør, at beskrivelserne frem for at have den tydelse, når de bliver fremsendt, så er de altså kun et par sider eller 5 for et givet arbejde. Og de 5 sider, de er altså hurtigt kommet igennem, man får et hurtigt overblik over projektet. Man kan hurtigt sætte sig ind i, hvordan tingene skal laves, forudsat man kan sin basisbeskrivelse. Så det gør, at det er meget hurtigt at komme ind i projektet, meget hurtigt at få overblikket, og vigtige informationer drukner ikke i alt det almene. Hvis man har et givet projekt, hvor det er meget vigtigt, at lige præcis det bliver lavet på en helt bestemt måde, som ikke er det, man normalt plejer at gøre, når man laver de her ting, jamen så står de meget fremhævet rundt projektspecifikt på nuværende tidspunkt. Hvis man har skrevet det her sammen, så vil alle de her informationer drukne, og entreprenøren opdagede det måske ikke i farten, og så er det først bagefter, når tingene var udført, at han egentlig blev gjort opmærksom på, jamen du skulle have gjort det her, og med store følgekonsekvenser for hele byggeriet. Der er jo ikke nogen, der ønsker, at der bliver lavet fejl undervejs, hverken bygherre, rådgiver eller entreprenør, fordi det jo giver slør på den ene eller den anden tredje måde, uanset hvem der skal betale af årsag til det. Men det er summen af de 2 beskrivelser, der er beskrivelsen. Summen af basisbeskrivelsen og projektspecifik beskrivelsen. Når man skal skrive en beskrivelse, så har man nogle delelementer til rådighed. Man har selvfølgelig basisbeskrivelsen, som man skriver op imod. Den skal man også kende som rådgiver. Hvad står der over i basisbeskrivelsen? Hvad har jeg på mit projekt? Hvad er det for nogle ting, jeg så skal skrive her rundt projektspecifik? Vi har nogle paradigmer på vores hjemmeside, som man kender ned. De paradigmer, de ligger dels i Word, for dem, der arbejder Word. Vi har dem også liggende som databaser for dem, der sidder og arbejder i f.eks. LUDOC eller PDOC, eller deres eget beskrivelsesdatabaseværktøj. Så vi har det også i databaseform, som man kan ind ned og arbejde videre på. Så har vi en vejledning, og det er en vejledning til, hvordan man skal skrive en beskrivelse inden for et givet område. Hvad er det, man skal tænke på? Så det er altså her, man kan bruge som, den kan bruge som checkliste til, at have nu tænkt på det hele. Når man skal beskrive et trægulv her, hvad er det for nogle specifikationer, man skal angive til det? Hvad er det for nogle forhold, man kan, der kunne være specielt omkring udførelsen af trægulvet? Sådan nogle ting står i vejledningen. Det er ikke en vejledning til, hvordan man projekterer. Så der står altså ikke, hvordan projekterer du betonkonstruktioner inde i vejledningen. Der står, hvordan skriver du en beskrivelse, en betonbeskrivelse til
det her, og ikke en vejledning til, hvordan man skal projektere betonen. Men brug den som en checkliste til at huske alle de ting, man skal skrive. Hvad er de mest vigtige specifikationer inden for et givet område er? Og jeg nu husker det hele. Det kan man bruge vejledning til. Og igen, vejledningen bruger man selvfølgelig mest i starten. Og når efterhånden man bliver garet, så vil man få mindre og mindre brug for vejledningen til at sidde og kigge. De her tre delelementer, som jeg sagde før, basisbeskrivelser, paradigma og vejledning, de findes i nogle anvisninger, som I kan hente på vores hjemmeside. De anvisninger, de er primært relateret til den, der skriver beskrivelsen. Det er altså dem, der bruger anvisningerne. Basisbeskrivelserne, de gælder selvfølgelig både for rådgiver og entreprenører. Alt det, der står der, det gælder begge parter. Det, der står inde i anvisningen, det gælder kun til rådgiveren, til den, der skriver beskrivelsen. Den, der læser beskrivelsen, har ikke brug for de her anvisninger, ikke brug for at kigge i dem overhovedet. Men alting er samlet dernede, så det er ligesom at kalde det en lærebog eller en håndbog til at skrive en beskrivelse. Det er anvisning, og den skal bruges som sådan. Anvisningen, den består af noget vejledning på venstre siden, og så basisbeskrivelsen på projektspecifikke paradigmer samlet på højre siden. Så her der har man et overblik over det. Brug dem, når I starter ud med at bruge værktøjet, jer der skal sidde og skrive beskrivelser, til at komme godt i gang med det. Når I så har prøvet det et par gange, så har I ikke behov for at slå så meget op i anvisningen mere, når I har været det igennem. Men brug den i starten til at komme i gang, der har I det hele samlet. Så brug de dele af det, om det er anvisning eller vejledning. Brug dem, der passer bedst til den arbejdsmetode, man har.